ved jeg, at du også har haft en finger med i spillet for at få hele den her udstilling op at køre. Hvordan gik det til? Jamen det var igen Jan, der lagde op til, at han synes, han var faktisk sikker på, at der ville blive nogle fantastiske spillere ud af det her projekt. Så han synes, at vi skulle prøve at se, om ikke vi kunne få stablet en udstilling på benene. Og derfor så ringede jeg rundt til nogle forskellige ting, og blandt andet Bruns Galleri her i Aarhus, hvor jeg fik fat i en ung dame, Tine Blicher, som så sagde, at jeg synes hun, at det lød som en gevaldig idé, og hun så sørgede for alt det her til os. Vi kunne komme i lokalet her, og ganske gratis. Du skal fortælle mig, hvad for et der er dine yndlingsbilleder af de seks af dine egne? Jeg tror, det er den der. Fordi jeg synes, der er... jeg synes, beskueren skal tænke mere over, over motivet i billedet, hvorfor jeg har valgt det, jeg har valgt. Jeg synes, der er lidt mere historie i det, fordi man ikke ser hendes øjne, når hun har det udtryk, hun har. Photoshop og ved naturlige billeder. Hvad er forskellen, og hvad arbejder du med? Altså, jeg prøver meget at... Sådan, det er nemt at smadre ting i Photoshop, men jeg prøver sådan meget at... Alligevel, altså... Prøver at holde det nogenlunde sådan, at det er inden for rimelighedsgrænse, men jeg har bevidst lavet det sådan, at det skal... Det gerne må se unaturligt ud. Det er jo sådan, det... Jeg har ikke prøvet at... Jeg har prøvet sådan at skjule på en måde, men... Jeg kan godt lide at gennemarbejde ting i Photoshop, det her, og... Få det til at se unaturligt ud på... Sådan bare film, på en måde, så jeg, ja. Altså, jeg synes, det er vigtigt, at der er en eller anden stemning. Det tror jeg, jeg synes er vigtigt i et godt billede. Noget, som på en eller anden måde rører ved mig, og som får en eller anden følelse frem i mig af den ene eller den anden art. Det tror jeg sådan skal være, ja. Kan du fortælle lidt om dine billeder? Det kan jeg godt. Jeg blev inspireret af en fotograf, der hedder David Burdeny. Det han gør, det er, at han står meget tidligt op om morgenen ved en 4-5-tiden. Så går han ud til vandet. Så tager han sit kamera og sætter nogle mørke filtre på, sådan han kan få en lang eksponeringstid. Og så kan man simpelthen få vandet til at ligne dis. Og jeg kan godt lide den ro, det giver over billederne. Jeg synes, niveauet er enormt højt, og nu ved jeg jo lidt, hvad det her projekt handler om. Det er personlig fotografi, hvor man finder en fotograf, man gerne vil efterligne. En af sin yndlingsfotograf, eller bare en, man gerne vil kaste sig ud i. Og så prøver man at efterligne det med sit eget udtryk, og jeg synes virkelig, det er spændende, hvad folk har valgt af forskellige ting. Kan du fortælle noget om dine billeder, Christoffer? Jamen, det kan jeg da. Mine billeder de er blevet inspireret af Trailer Trash, som jo findes i USA. Og så har jeg prøvet at omdanne det lidt til en dansk kultur. Og prøve at genskabe det. Når du laver dine billeder, hvor lang tid bruger du så på at finde på ideen? Jamen, det er lidt forskelligt, hvor lang tid jeg bruger på det. Nogle gange så opstår det lidt spontant, og andre gange så har jeg sådan nogle billeder af noget, jeg godt kunne tænke mig at lave, og så bliver det sådan stykket sammen sådan over nogle dage, måneder. Fantastisk. Ja, jeg synes, det er rigtig godt, at det er elever, der har gået i skole i et halvt år, der har klaret de her billeder her. Det er rigtig flot. Har I nogle favoritter imellem? Jeg er lidt farvet, fordi Peter Fisker er min kæreste. Udover Peter Fisker, så? Jeg synes, Vinis billeder er helt, helt fantastiske. Ja. Og jeg synes, at Nikolaj Lunds billeder her, dem er jeg super glad for. Så hvordan lever den her udstilling op til dine forventninger?
Det er så næsten ikke svare på. Jamen, jeg er lige ved at tisse i bukserne. Jeg er så glad. Jeg synes, det er så fantastisk. Prøv at se, hvor lige alting hænger. Prøv at se, hvordan det hele bare harmonerer. Hvordan væggene er gjort sorte. Hvordan lokalet er udnyttet maksimalt. Jeg er overordentligt tilfreds. When you're gone.